Kære investorer, her præsenteres I for Fat-knoglen. Lad mig fortælle dig lidt om spil. Spillets formål er at komme først til mål med flest point. Point opnås ved korrekt svar. Der kan opnås 1-5 point, afhængig af hvor godt det bliver præsteret i løsningen af opgaven. Point tildeles ved at modstanderholdet bliver enige om, hvor godt opgaven er løst. 1 point gives for at prøve at løse opgaven, og 5 point gives for den fyldestgørende løsning af opgaven. Spillet starter med, at man slår med terningen, og man flytter sin brik. Som sagt rykker man sin brik hen på den farve, som terningen viser. Der er i alt 4 farver, hvilket illustrerer 4 kategorier. De 4 kategorier er: de grønne kort illustrerer kategorien fremad. Her skal man løse små og simple bevægelsesanalyser, eksempelvis med bevægelser fra hverdagen. De røde kort handler om kategorien hjernekassen. Her stilles der paratvidensspørgsmål, eksempelvis omkring latinske begrebers oprindelse, knogle og musklers udspring, hæfte samt funktion. De gule kort kategoriserer kategorien krea. Her skal man lave små, simple øvelser, hvor man skal illustrere sin anatomiske viden. Det kan eksempelvis være, at man skal tegne eller modellere. Sidst, men ikke mindst, har vi de blå kort, som illustrerer kategorien abekatten. Her skal man konkurrere imod modstanderne i simple træningsøvelser og svare på anatomiske spørgsmål herom. Når spillet er slut, tælles pointene op, og der kåres en vinder. I dag vandt Astrid og Joachim en kaffe.